hestelinjen. Yeah. Vi har så mange fordomme om livet på Knøsgården. Yeah. Nu skal vi vise jer, hvordan den virkelig er. It's what you hear it, listen. It's what you hear it, listen. It's what you hear it, listen. Godmorgen piger, så står vi op. Vi skal ud og ride. Du var så sød. Ej, hvor var du dygtig. Hvor var han sød. Hvor det var sød. Min hest hedder Loa, og den er rigtig sød. Hun kommer altid, når jeg kalder. Kom, så kan I se. Loa! Loa. Loa! Som helt ærligt synes jeg ikke, at ridesporten er specielt hård. Vi laver legit ikke andet end at sidde på en hest og ride rundt. Altså det er jo ikke specielt hårdt, det er, hvis vi kalder den sport for ikke at have dårlig samvittighed. Det er sådan der egentlig bare generelt røvsyg sport. Der er nogen, der vil lytte til mig. Jeg kan bare fortælle dig alt, og du holder altid på mine hemmeligheder. Du er bare så sød, og du er så god til at lytte. Du betyder så meget for mig. Så var det bare den her dreng. Han var bare lige så smuk som dig. Ja, vi står her med Kira, som er læreren på hestelinjen. Ja, og vi vil gerne stille dig nogle spørgsmål. Ja, så lad gå det. Ja. Hvad har du synes om årgangen i år? Ej, det er jo helt af helvede til. Ej, det må du ikke sige til siger, nogen, vel? det er Men altså, det er helt håbløst. Men så har du også selv en hest dernede. Hvordan har du det med den? Hvad hedder den? Altså, jeg har jo faktisk mange. Ja. Altså, jeg har jo et kæmpe udvalg dernede. Altså, det er ikke helt min, vel, men når hestepigerne ikke var der, så kunne jeg lige ride lidt på det. Ja. Altså, der har stået en hvid
Og hvor mange havde I sådan de sidste år? Det er lidt forskelligt. Jeg er væk og sådan. Så nå, det skal vi ikke snakke om. Nej. Og hvad så med, hvad synes du om sådan pigernes oprydningsstald? Det har været skide godt. De har godt nok været søde. De har været så søde. De har været så søde, altså. Det er sjældent set så søde. Jeg er helt målløs. Jo, de har godt nok været mange, nogen de bliver jaget væk og sådan. Så nu har du det jo godt med heste og sådan, så hvad er egentlig din holdning til sådan dyremishandling? På mig selv, eller? Ved du hvad? Det har jeg prøvet en gang på Færøerne. Det kommer an på. Det kommer virkelig, virkelig an på. Fordi på min morgenmad, så er det godt. Okay. Det må jeg sige. Og i brød og sådan noget, så er det helt helvede til. Jeg har forsøgt virkelig at prøve noget nyt. Det gik. Nu er det jo sådan, at året det er ved at sådan, faktisk slutte lidt. Hvordan har du det med det? Ved du hvad? Det betyder, at jeg er sommerferie lige om lidt. Sådan er det jo. Ja. Så må vi tage en lille kiks og en Kleenex, og så går den nok også. Og så lige det sidste spørgsmål. Den her årgang, hvis du skulle beskrive den med 5 ord, hvilke 5 ord vil du så bruge? Ruder jeg var ved at kaste op. Ja. Jeg synes faktisk godt, man kunne klage et eller andet sted hen. Jeg tror, vi siger tak for nu. Ja, det er mig, der siger tak. Det var mega fedt. Og I er sindssygt gode til at ride alle sammen. Jeg kan godt forstå, at I synes, at det der med ridning der, det bare er vildt fedt. Anne, må jeg lige snakke med dig i 2 sekunder? Jamen, jeg sidder bare og hygger rigtig meget. Jeg kan godt se det, men bare lige 2 sekunder. Ja. Det er fordi, at jeg kom til at tænke lidt på sådan lærernes holdning til ridningen. Hvad synes I om det? Altså lærernes holdning? Ja, altså din måske mest. Altså, mellem dig og mig, ikke? Så må jeg være ærlig og sige, at de er jo sindssyge. Ja. Altså, de er jo faktisk sindssyge. Mm. Det er jo en rædsfuld hobby. Undskyld. Ej. Ej, undskyld, jeg bliver faktisk bare helt dårlig ved tanken om det. Ja. Ja. Sådan en hestår ikke der, ikke? Men nu har du været på tur med dem, altså Ja. en linjetur. Ja. Hvordan har det så været? Altså nu er det jo bare os 2, der står her, ikke? Så jeg kan godt... Ja, jeg være ærlig. Altså face to face 100. Altså jeg må jo sige, at jeg synes jo, det har været rædsfuldt. Altså de sidder der, ikke? Og hvis ikke de sidder der, så sidder de jo på ryggen af en hest, og det er jo i sig selv vanvittigt. Ej, jeg synes, det er faktisk ikke... Det har ikke været godt. Nej. Men det var bare lige det, jeg skulle høre dig om. Bare lige sådan et helt. Ja. Så må du holde ud det sidste stykke tid her. Okay. Jeg går tilbage. Ja. Hvad så, piger? Ej, hvor er det hyggeligt at være sammen med jer. Det er simpelthen så dejligt. Skal vi snart ud og ride igen? Hvad? Ja. Hey yo, where my niggas at? I know I got them down in the green, give them love and they give it back. Talk too much for too long. Don't give up, you're too strong. Talk to the wild, wild hunters. Shout out to niggas that done it. And it ain't even about the dough. Nu har I set, hvordan livet på hestelinjen er. Og vi er bedre venner med hestene, end vi er med jer. 6.